lidt efter lidt, successivt. Okay? I stedet for, det der med, hvis vi sparker ind i siden, og løber, det skal vi gøre, når de ikke reagerer. Så når de ikke reagerer, så kommer det sådan en reminder. Så det er ikke som første forsøg. Så bare godt. Nå, super sat vi op med balancesæt igen. Kig på trænet. Også bare ladet igen. Ud af igennem rundt cirkel derfra, nu begynder du at trække. Og så retter du hesten i hvile. Nu er du nødt til det. Du kan bare lægge en cirkel lidt længere ude. Okay. Godt. Så er det lidt skridt. Og her er Sandy. Skal hånden på røven, det er overgang. Kom bagfra, det gør det jo ikke, når du sidder tøjlet væk og lader en tilbage til hovedet ned. Godt. Husk er helt ligeudret til springe. Det er det, kigger til venstre. Kigger hele tiden lidt til venstre i sidste galopstræk. Det er ikke lige så godt. Jævn frem. Den skal nok bytte. Kig på springet. Den skal nok bytte. Den skal nok bytte. Hold det op. Ja, den har nu. Godt. Det der. Lige på til at stand. Den gik videre til at have balance. Den gør springet. Du lige har gjort lidt mere for at kunne til at skansere. Det fortsætter bare. Lidt for kort. Hold hælene nede. Hælene nede. Kig på dobbeltstræk. Højre ben. Højre ben. Det var bare det kom en dårlig distance. Prøv her. Jamen, det er ofte, at du mister balancen her. Der kigger hesten til venstre, bøjer halsen ud, og så falder en sidelændstæller ind. Og der mister du kontrollen, og så kan du ikke regulere galoppen mere. Fortsæt. Der skal det nyt så forskelligt. Og igen videre. Godt Katrin. Kig på den sorte hvide. Og nu er det venstre ben, den kigger ud. Godt reddet. Bravo. Kig på den røde hvide øje, der er her. Det er fyldt, det føler du. Det er bare sket. Den er sgu ikke bare i forvandgraven. Højre ben, kigger ud. Godt. Super. Tag lige en cirkel. Du kan godt se, der kniver det der. Den vil flytte sig på højre ben, ikke? Kigger ud af det, og så kan vi ikke holde skuldrene på plads.
få din balance igen. Kig på næste spring. Prøv lige at tage den der røde med dernede igen. Og så, nu beslutter vi os, vil vi have 7 eller vil vi have 8? Hvor mange vil du have? Godt, så skal du bare glide jævnt videre, så får du 7. Godt, okay, og 2, og 3, og 5, og 6, og 7. Godt, det gør det godt. Sådan. Der havde du også en god distance.